Hej og velkommen til Maxi. Jeg hedder Mark Barner, og jeg skal fortælle jer nogle tricks omkring, hvordan du sletter en tidligere modtager ind i Apple Mail. Det vil sige, du har skrevet en mail til nogen måske, som har skiftet e-mailadresse. Hver gang du begynder at skrive deres navn ind, så kommer deres gamle e-mailadresse op på modtagersfeltet i mail. Det kan være ret så irriterende, så derfor prøver jeg lige at vise jer, hvordan man gør det. Hvis vi kigger herinde i Apple Mail, som jeg har åbnet hernede, så kan vi se, hvis jeg laver en ny mail, det kunne jeg også gøre ved at klikke ny besked der, så har jeg lavet en test mail. I kan se, jeg skriver bare L, og så kommer der en gammel mailadresse frem, som ikke eksisterer, eller som jeg måske engang har tastet forkert, eller hvad ved jeg. Det kan være ret irriterende. Der er to måder at fjerne den her mailadresse på, så den ikke popper op en anden gang, når jeg begynder at skrive L. Jeg kan prøve at slette det igen. I kan se, så bare skriver L, så foreslår den den adresse. Måden at gøre det på, det kan være, ligesom nu, jeg har skrevet L, så klikker jeg på et andet felt for at komme væk fra det felt. Så bliver den her til sådan en afrundet linje. Og så kan jeg faktisk se ud i højre hjørne her, den her adresse, som jeg ikke vil bruge mere. Der kommer en hvid pil. Så klikker på den hvid pil. Så kan jeg sige fjern fra listen fra tidligere modtagere. Hvis jeg gør det, så vil den glemme den her mailadresse fremover. Der er en anden måde, man kan gøre det på, og det er uden at man begynder at skrive den her. Der kan man gå op i Vindue ind under Apple Mail, og så kan man gå ind i tidligere modtagere. Herunder kan jeg se, at en tidligere modtager, det er den her. Den skal jeg ikke have med mere, så jeg trykker fjern fra listen. Og det vil den så også være herinde. Så kan jeg også godt sige fjern fra listen her, men det behøver jeg ikke, for jeg har allerede gjort det. Så det skulle være sådan nu, hvis jeg går op og sletter den her, og begynder at skrive L nu, så kommer der ikke længere noget frem. Det var en lille guide til, hvordan du fjernede tidligere modtagere fra din mail, og jeg håber, du kan bruge det. Tak fordi du kiggede med. Jeg hedder Mark Barner fra Maxi.